gang. Hej og velkommen. Det er det Clio der gaming. Ja. I dag vil vi gerne spille noget Minecraft. Minecraft inde på denne server, der hedder Hypixel. Så der er meget kendt. Ja. Det vi er lige i gang med lige nu, det er et roast beef game. Og jeg prøver pænt meget til det at øde mig for det sent. Ja, jeg skød lige en ned. Jeg tror bag dig. Jeg er badass til det her. Shit. Ikke sjovt, når det kommer til sidst, hvor det bare bliver parkour. Der var en gang, hvor jeg var mega ninja, der var en, der kaldte mig for hacker. Det var godt. Pas på, han er ikke helt amok ham der. Så skal vi lige bruge super bam. Men der kommer ikke så meget ud på YouTube her for tiden. Nej, det må jeg undskylde. Men jeg faktisk så overvejede jeg at begynde at sige, at vi gerne vil optage hver for sig. Altså, jeg tænkte over det, fordi så kunne jeg lave sådan en slags serie selv, og så når vi var sammen, så lavede vi en serie, og så når, altså sådan Basta, hvis du ikke har rykket det der, så vil det blive skudt. Yes, det er derfor, jeg rykker mig. Altså sådan, at jeg laver sådan en serie med tutorials. Jeg er død. Shit. Hvor er du? Sådan en serie med tutorials, altså sådan guides. Hvordan man gør det, og hvordan man gør det. Jeg ragede lige der. Altså, hvordan man gør tingene. For eksempel... Bruger du mikrofon lige nu, eller bruger du... Lige nu bruger jeg mikrofon, bare ikke den gode. Du bruger ikke den gode, men altså... Den er god, men så er det alligevel ikke... Okay, den der. Okay. Det er klitter igennem farver forresten. Bag dig. Nå ja. Blå, rød og... Gul. Og grøn. Og sort. Lol, for godt. Blå, mit navn. Rød, Gundersen. Grøn, vores game. Fangelej, du står. Hvad med lapis? Ja, der er lille der. Nej, den er der nemlig. Nej, men det er nogen af Clitter Gaming står der. Det her, det er min side. Det er den røde side, det her, der er herinde. Din er den der lige for siden af. Kan du se? Der står ved det røde. Ja. Okay, du fanger den. Okay. Right behind you. Wow. Okay, vi speeder lige op indtil... Det løb forbi mig. Indtil vi er i gang. Så... vi er tilbage. Hop ned på anden linje. For? Det er bedst, det er mest sikkert. Det er clear dig. Det ved godt, det er den mest svære, den her. Bag dig. Ja, her. Det mest svære bane ved bogspis, det er den her. Hvorfor? Det er den der mindste. Den der er nok også svær at finde, ja. Den er også svær. Det kommer hurtigt. TNT'en bliver hurtigt fjernet. Altså, ikke fordi den er blevet skudt op til... Røg du også ned? Jeg kom til at skyde dig ud. Nej. Dobbelthop. Shit. Dobbelthop reddede mig. Jeg kan godt finde ud af at lave dobbelthop, men jeg er lige med i. Hør. Nej. For satan. Nej. Der reddede jeg to af din pile. Og så kommer der en og skyder. Nej, jeg kan ikke komme. Jeg er fanget. Hey, kan du se ham derinde? Ham den anden lige ved siden af dig til højre. Tør jeg hoppe herfra? Kom nu, skyd ham. Skyd ham, så når han heller ikke kan komme over. Skyd, så han heller ikke kan komme over. Ja. Hjælp! Nå
Nå ja, sgu da. Ja, der redde jeg dig. Der redde jeg igen. Døde du? Jeg reddede dig flere gange, så dør du. Det er kraftedeme tarveligt. Du kan se slow motion. Okay, vi skal lige prøve et andet spil. What? Hvorfor kan jeg ikke komme ind? Det er party måske. Capture Crimes. What? Hvorfor? Jamen. Hvad er det? Jeg ved ikke lige, hvorfor den ikke går ud. Hvad med, at du bare tager et andet game, som vi kan komme ind i? Okay. What? Fuck no, scary. Sådan kinda. Alex, hej. Gør mig lige private på Skype. Hvad? Private på Skype, privat. Eller nej, det ikke forstyrres. Nå, ja okay. Ja. Er der Spiller et flere game her, så stopper vi. Ja, der er 6. stopper vi. 4. Jamen jeg er nemlig ikke sikker på, at folk kan høre dig. Kan folk høre Bundai, Rage eller et eller andet lort? Nu går vi igen. Jeg sagde Rage. Rage. Ja, du skal Rage. Okay, hvis I kan høre det, så kan I høre Bundai, men ellers så kan I ikke. Er der flere lag? Undskyld mig. Ja, der er 4, tror jeg. Men det tror jeg ikke, når det er sådan noget stort med. Jo, det er der. Okay. Jeg er sikker på, at der i hvert fald er et til. Jeg tror, der er 4. Yay, for helvede! Nå ja, det er... Wow! Jeg fandt lige ud af, at det gik i gang. Shit, og der var bare 1000 mennesker i klumps. Det var ikke så. Det er sådan lidt... Man vil ikke bevæge sig, men det må man nødt til. Man vil ikke fjerne flere blokke fra en. Det er jo ikke sjovt. Jeg er allerede nede ved anden lag, altså. Ja, det var bare et kæmpe hul til, når du falder ned. Nej, jeg er nede ved 3. Jeg er nede ved anden. Jeg går bare rundt. Du har taget et eller andet væk fra din mund. Ja, det var ikke med vilje. Jeg kløede mig lige i øret. Men det er kløet. Nej, så røg jeg ned på en del. Ej, bedsten er der. Au, for sat. Altså, du prøver at dræbe mig, er det det? Nej. Ikke. Nej! Det gjorde jeg. Hvad så? Er det nu det sidste dag, ja? Kan du ikke lige tjekke? Jo, det er det. Du får bare. Nej! jeg gik baglæns, og så røg jeg jeg med mig. Wow. Double hop. No. Jeg lavede sgu ikke det. Vi har optaget 10 minutter om lige om lidt. 10 minutter allerede? Ja. Skal vi sige, at vi stopper ved 15? Det kan vi godt sige. Jeg er stadigvæk i live. Du må ikke gå ind i en anden bane. Det gør jeg heller. Wow! Lige nu. 12 players er tilbage. Mister han er ikke død nu. Nej! Okay, det Nå ja, du død. Nå ja. Er der virkelig en, der er på øverst endnu? Nej, det kan der næsten. Når jeg dør ikke, så får jeg speed. Ja, så kan vi spille. Okay, er du klar? Nej, jeg er nemlig prøvet. Ja. Okay. Det du gør, lige så snart du kommer ind, så skal du højreklikke med noget læder. Noget læder du får. Fanden. Er du inde? Nej. Kom du ikke ind? Nej. Find andet. Bare find noget andet. Okay, prøv lige at...
Prøv lige. Okay, det du gør, du højreklikker med den der... Jamen, jeg kan jo komme ind. Højreklik med kompasset, og så går op i de der fængselsting. Hvad for noget? Jeg har jo texturpack. Ja, de der man bruger, de der... Jeg kan kun se hoveder. Kan du? Ja. What, men det der man bruger som til fængsler, de der hegn-ting. Jernhegn. What? Nå, det er fordi jeg var inde i game stadigvæk. De der jernting. Ja, jeg har... Er du inde? Nej. Du skal bare trykke jeg yes. kan ikke komme ind åbenbart. Hvorfor? You may rare kick join chat server. You must be using 1.8.2. Ej, det ved jeg ikke. Nå, du er ikke inde på 1.8. Nej. Nå. Jeg tror, skal vi ikke tage en Hunger Games? Jo. Så har vi 3 minutter til at vinde eller totalt tab. Så vi vinder helt klart på 3 minutter. Det klarer vi lige hurtigt. Dræber bare dem alle til at starte med, så kommer det til at Kan vi tage et lille game? Kaleum. Nej, vi giver da ikke, når vi stopper videoen. Hvad? Jo, du lige hvorfor du skal skifte til 1.8. Hør du efter? What? Men grund til at jeg gerne ville lave det der alene, altså video alene, det var fordi at så kan jeg vise folk hvordan man gør tingene. Altså for eksempel hvordan man downloader mods eller sådan noget eller andet. Easy go, ikke? Men hvordan man gør. Jeg kan faktisk ikke snart mere. Så vi skal jo snart til at slukke videoen. Okay. Når du skal til gym. Nej, jeg skal ikke til gymnastik, jeg skal æde. Ja, det er jo næsten det samme. Jeg føler, jeg er tættere på end de andre. Hvor fanden fik jeg lige råbet? Hvad fanden skal jeg sige? Kan du se mig? Det tror jeg. Prøv at vente 2 sekunder. Kom nu. Vil du have sko? Nej, du har nogle sko. Okay, sådan der. Okay, følg efter mig. 2 sekunder. Kom nu. Ja. Sådan der. Fisk. Hvor er du henne? Om der er nogen her. Jeg tror, vi var det eneste, der overhovedet lige i midten. Jeg har en trækøkse, men jeg er ikke mange for at bruge den. Oh shit. Og bliv ved med at slå ham. Au. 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 Dø for helvede! Tak for tingene. Han fik, spredt ud over det. Han havde ikke noget. Jeg havde noget godt, han havde noget svært, fordi jeg kan godt bruge det svært. Ja, det havde han faktisk. Ups, det var min. Ja. Det kan jeg godt bruge. Det vil dem godt lide. Men det er, jeg har en bue nu. Og pil. Au! Au! Der er lava for satan, det har jeg ikke mærke til. Au! Hvad ved du i? Ja, så tog... flagstang. Jeg går bare ind i stedet. Der er en anden. Okay, vi tager ham sammen. Ja, du har også en boost. Nej, han er sådan en undviger pis. Jeg kan ikke kæmpe dig, der lave. Det kan jeg bare ikke. Jeg kan ikke. Vi døde begge to. Ja, okay. Ja, det siger jeg også. Vi ses. Meget snart.